Dobbelt dørbo. Jeg skal blive lidt holdt. Se, det er sådan et lokale mere end en vælte tønde. Det er rigtig gammelt, det her. Det er jo de allerældste krudtmagasiner. Bemærk til at dobbelt døre er. Kan vi se, hvordan de er lukket? Har nok har hængt et eller andet her engang. Der er to ventilationsskakter. Ventilationsrør.